Hej og velkommen til Susannes. Det her det er vores serie, som hedder Sådan laver du dit eget album. I dag der skal vi arbejde med hængslet. Vi skal finde ud af, hvor stort hængslet skal være. Når vi har styr på det, så ved vi, hvor stor vores ryg skal være. Så det er det, vi skal i dag. Så det vi skal, det er, at vi skal bruge noget lim. Jeg bruger bogbinderlim, man kan også bruge tape. Jeg synes bare, det holder bedre med våd lim. Så skal vi bruge en bone folder. Vi skal bruge noget karton. Og det er i den farve, som vi gerne vil have vores hængsler skal være. Det er for eksempel, hvis man har valgt, at man vil have sorte sider, så kan det være en god idé med sorte hængsler. Hvis man vil have hvide sider, kan det være en god idé med hvide hængsler. Så skal man bruge et scoreboard. Jeg kan rigtig godt lide at bruge det her. Jeg kunne også bare have brugt min skæremaskine, men man skal bruge et scoreboard. Man skal også bruge en skæremaskine i forhold til at skære kartonet til, inden man laver alle sine skårlinjer. Da jeg bruger flydende lim, så vil jeg anbefale, at man bruger sådan et stykke bagefolie her. Det er de her, du kan genbruge og genbruge og genbruge. Dem kan du tørre af, hvis der kommer lim på. Men inden at vi når til det, så sætter vi lige den her derover. Så var det sådan, at hvis I har set introduktionen til album, så har jeg sagt, at der er nogle ting, man skal tage stilling til. Og det, man skal starte med at beslutte, det er, hvilket tema vil man gerne have for sin bog. Og det kan have noget at gøre med, hvilken størrelse det skal have. Det kan også, det er selvfølgelig også afgørende for, hvilke kartontyper skal man bruge, eller ikke typer, mønstertyper skal man bruge. Er det noget med børn? Er det noget til bryllup? Er det noget oplevelse? Er det noget rejser? Den beslutning skal man tage. Man behøver måske ikke at tage den lige nu, men man skal i hvert fald tænke over det. Så skal man beslutte, hvor stort vil jeg have mit album, ydersiderne på albummet. Hvor stort skal det være? Se, nu har jeg et herude. Så hvor stort skal albummet være? Ikke nødvendigvis det her, det beslutter vi senere, men det her, hvor stort skal det være? Og der, i forbindelse med det, så skal man også beslutte, hvor store skal mine sider være. Og det her, det er de størrelse sider, jeg arbejder med i den her serie i album. Man kan jo lave de alle de størrelser, man vil. Så hvis man har lyst til at lave, hvor man bruger 12x12 karton, så bliver det jo altså lige så stort som det her. Så skal man jo bare huske, der går noget fra, til når man laver siderne. Men det skal jeg nok vise i den video, der kommer til at hedde basissiden. Og så det chipboard, man laver forside bagside af, skal jo så være tilsvarende stort. Så man skal jo ikke lave det større, end at man kan få noget karton, eller i hvert fald klister mange lag karton sammen, så man får tykkelsen. Men det er lidt op til jer selv, og I kan jo lege med målene lige præcis, som I vil. De to album, jeg skal lave, dem har jeg i den tidligere video nævnt, hvor store er. Og det her, det er eksempel på de sider, basissider, der skal i. Og jeg tænker, at jeg vil starte med at lave hængsel til det her. Og der har jeg en højde. Det vil sige, det her, hvor hængslen kommer til, man sætter den ned i hængslen. Hvis det her var, så skulle den herned. Den er 8 tommer. Og hvis I undrer over mine apostrofer, tror jeg, de hedder, så er det et tegn for tommer. Så den her, den er 8 tommer den vej, og 7,5 tomme den vej. Og det vil sige, hvis jeg nu havde lavet basissiden sådan her, og det skal jeg nok forklare, hvordan, så er det her jo højden på hængslen, eller det kunne være denne her vej, som er den anden side, så ville det her være højde på hængslet. Det der så er, når man laver hængslet, den måde jeg laver det på, så når jeg har en højde her, der hedder 8, nu tager jeg lige min hjælper med inches. 8, det er en hel. Så tager jeg altid en fjerdedel inch fra. Det vil sige, hvis vi siger, det er 8, så er det 7. Hvis vi sammenligner med den. Så skal jeg en fjerdedel fra. Det vil sige, højden denne her vej. Ikke længden på kartonet, men højden denne her vej. Det skal så være 7 3/4. Det er denne her faktisk ikke. Den her, den er kun 7.
Og når man så holder den op her, sådan, så kan man godt se heroppe, at der er meget afstand. Så selvom jeg har lidt at køre på, så er det rigtig meget afstand. Så derfor en fjerdedel mindre end sidens højde. Det håber jeg, I er med på. Så det starter vi med, for jeg starter med at lave til denne her, tænker jeg. Så da jeg har et tal, der hedder 8, så starter jeg med at pakke denne her ud. Nu skal jeg nok have lidt mere plads. Så jeg fjerner lige alle de her ting, tror jeg. Sådan. Og væk med det. Den bruger vi om lidt. Og det var den sorte. Min side var 8 i hånden. Det har jeg besluttet, og det ved jeg godt, det er ikke sikkert, I har det. Men så hopper I bare tilbage. Det her, det er fordi, jeg synes, det er vigtigt at lave dem her, før vi laver omslaget. Og man har selvfølgelig lov til at starte med at se den video, der hedder, sådan laver jeg en basisside. Men jeg kunne selvfølgelig også bakke lidt, fordi i den her, der var det noget med tema, det var albumets størrelse. Når man så besluttede albumets størrelse, så beslutter man sidestørrelsen. Derefter kan man så beslutte, hvor mange sider skal der være, og så slutter man af med at lave en indbinding, eller beslutte, hvordan vil man lave indbinding i forhold til det, jeg forklarede sidst. Men jeg skal lave til denne her, som er 8 i højden. Derfor så skal jeg have 7 3 fjerdedele. For jeg skulle skære 1 fjerdedel af. Så det starter jeg med. Lige nu ved jeg ikke, om jeg skal bruge 1, 2, 3 af 4 sider. Det her det er bare en af 4 sider. Det ved jeg ikke endnu. Fordi det ved jeg først, når jeg har besluttet, hvor mange sider. Så derfor har jeg så faktisk lavet sådan her. Jeg ved ikke helt, hvis jeg nu skriver, at det her det er det album, som jeg skal lige tjekke, hvad det var. Det er det, der hedder 8,5 gange 8,5. Temaet ved jeg ikke endnu. Jeg er ikke helt besluttet, hvilket mønsterpapir jeg skal have. Så det afventer vi lige. Den har vi ikke besluttet. Så kan jeg også lige skrive her, at det er den, der hedder 8,5 gange 8,5. Albumets størrelse, det har jeg bestemt. Det er jo faktisk det, der står der. Upti. Det er størrelsen. Så skal jeg have en sidestørrelse. Og det er sidestørrelsen, når den er lavet. Og det er den her. Så denne her sidestørrelse. Jamen det har jeg jo. Det er ikke sådan, at man er dygtig. Den er faktisk 8 tommer i højden, og så den 7,5 i bredden. Så har jeg også besluttet. Det her det er dem, vi har besluttet. Så har jeg også besluttet, at jeg vil have 7 sider i mit album. Det skal vi huske til senere. Min indbinding i det her album, der laver jeg, skal vi kalde det indpakning. Det er beslutningerne på det her album. Så mit tema, mit albumstørrelse. Jeg vil også starte med at sige albumstørrelse først. Og så mit tema. Hvor store sider bliver de så? Eller vil jeg gerne have? For det sidestørrelsen har også noget at gøre med, om du skal have tags ind fra siden, eller du ikke vil lave tags ind. Og hvor mange sider vil jeg gerne have? Og hvordan vil jeg gerne indbinde dem? Det er hele min plan. Vi rykker lige lidt ud af billedet her. Og siger, hele planen ligger vi her. Det er siden, vi arbejder med. Den her flytter vi lige. Det her, det er kartonet til, når jeg skal lave en indbinding til den anden side. Vi tager lige en af gangen, hvor vi gør den. Den er der.
Sådan, så det flytter jeg også lige. Nu har jeg skåret, så denne her var 7 3/4. Fordi den skulle være en fjerdedel mindre end sidehøjden. Og det vil I så kunne se her. Sådan, at nu der er en fjerdedel forskel. Så tager jeg mit skårebord frem. Og der kan I bruge hvilket skårebord I har lyst til. Det der så er, når man laver sådan et hængsel, det er, når jeg laver det, ikke med det, den vil ikke. Det er, jeg starter altid med 1 inch, det har jeg her. Det er det, der skal være på min forside. Så har jeg et mellemrumsstykke, et afstandsstykke på 0,5 inch. Så har jeg højden på mit hængsel, den går herfra og hertil. Den er 3/4, og det er den også på den anden side, 3/4. Og så mellemrummene var halve. Og så på et tidspunkt, så løber man tør for A4-papir. Det har jeg faktisk gjort her. Så der er jeg sluttet af her med at lave en streg, og den vil jeg så simpelthen klippe af, når jeg når dertil. Men det viser jeg, hvordan man forlænger den. Fordi i det her tilfælde, der har jeg faktisk 5 hinges, men jeg har ikke papir til det her ekstra, jeg skal have herude, altså den ene inch, der skal være her. Så derfor ville det kræve mere end et af fire papir. Men det kan man bare bygge videre efterhånden. Men det var for at vise sådan et eksempel. Jeg har også prøvet at lave en tegning på det. Sådan her. Her kan I se, det her det er hængslet. Og her der er 4 hængsler, eller hvad man skal sige, det er et hængselsæt. Og der er 4 sidehængsler. Det var højden, 3/4 på hængslet, og mellemrummet var 0,5. Så skriver jeg start og slut med 1 tomme. Det vil sige, i starten af hele hængslet, og i slutningen af hele hængslet skal jeg have 1 tomme. Så har jeg alle mine mellemrum på 0,5 tomme. Og jeg har mellemrum før et hængsel og efter et hængsel. Det har jeg hele vejen hen. Så her vil der være 1,5, og så kommer hængslet, så kommer der 0,5 hængsel, 0,5 hængsel, 0,5 hængsel, så kommer der 0,5 og 1. Et sidehængsel, det er 2 gange 3 1/4 lige efter hinanden. Så det håber jeg ligesom gav mening for jer. Så det jeg gør nu, det er, nu tager jeg papiret, jeg har klippet i højden. Og i det her tilfælde, der var det 7 3/4 på denne her led. Sådan. 7. 1, 2, 3. Så vender jeg den på den lange led. Og så var det det, jeg sagde, at vi skal starte med 1 inch. Så det gør vi. Så skal vi have mellemrum på 0,5 inch. Og vi skulle også have et mellemrum til at starte med. Så det laver vi også. Så skal vi have et hængsel. Det er 3/4 og 3/4. Så nu tæller vi, så jeg siger 1 2 3/4, og jeg siger 1 2 3/4. Så hvis I vil have nogle mål, det ved jeg ikke, om I kan se op fra, så har jeg nu lavet en skårelinje på 1 på 1,5, 2 1/4 og 3. Og så skulle jeg have et mellemrum. Så det er på 3,5. Så jeg har 1,5, 3/4, 3/4 og 0,5. Så nu har jeg lavet et hængsel. Så fortsætter jeg igen. Jeg har et mellemrum, så nu skal jeg have et sidehængsel. Det er 2 gange 3/4. Det vil sige, at det er 4 1/4. Og det er 5. Og så er det et mellemrum, det er 0,5. Så det er 5,5. Nu har jeg 2 sider. Så skal jeg igen have et sidehængsel. Det var 3/4, det vil sige 6 1/4 og 7. Og mellemrum 7,5. Og igen et hængsel.
8 i en fjerdedel, og 9 og en halv. Det var et mellemrum mere. Hvis man så ikke kan huske det, så tæller man der, hvor man har de store afstanden, så tæller man i midten og siger, at det var en side, det var to side, det var tre side, det var fire side, så nu går jeg i gang med den femte side. Først 3 fjerdedele, så vi er på 10, 1 fjerdedel, og vi er på 11. Og så en halv, så der er vi på 11,5, og så får vi sådan en lille snip i overskud her. Den klipper vi så lige af, fordi vi kan ikke bruge de der skæve nogen. Man kan også skære den af. Jeg vender det om, og så klipper jeg, så jeg klipper hele skovlinjen af. Jeg kan slet ikke se skovlinjen her, når jeg har klippet. Sådan. Så vender jeg igen, og så siger jeg, der var en der, der var to, der var tre, der var fire, der var fem. Og jeg skulle bruge 7. Så det er ikke nok med et stykke karton for mig, så jeg bliver nødt til at tage et stykke karton mere. Så det finder jeg lige herovre bagved. Sådan. Nu skal jeg jo huske, at jeg skulle have min højde. Så jeg bliver lige nødt til at finde min skæremaskine igen. Og det kunne man selvfølgelig godt have gjort på forhånd, hvis man vidste, hvor mange man kunne have på et A4-ark. Men det vidste vi ikke. For det havde vi ikke tjekket. Det har vi først fundet ud af nu. Så min side var 8 og en fjerdedel fra. Så hedder det 7, 3, fjerdedele. Det var der. Og jeg skærer. Så skal jeg ikke bruge den her lige nu. Jeg kan også bruge en saks, hvis det er til det næste. Så tager vi den her frem igen. Nu havde vi jo 5 her. 1, 2, 3, 4, 5. Og jeg manglede 2. Her er der et mellemrum. Så nu starter jeg lige med et mellemrum igen. Mellemrum var på en halv. Så jeg starter med en halv. Og så skulle jeg have et hængsel. Et sidehængsel. Det var en... Det var 3 fjerdedel, det vil sige, at jeg er på 1 fjerdedel, og den anden side af hængslet, så er jeg på 2. Og et mellemrum. Det var side 6, så gør jeg det igen. 3 fjerdedel, og 4, og et mellemrum. Det var 7. 5, 6, 7. Og så siger jeg, start med, med 1 inch og slut med 1 inch. Så nu skal jeg have 1 inch, så den markerer jeg her. Sådan. Så har jeg faktisk lavet alle mine skovlinjer til det her hængsel. Så vender jeg papiret igen, eller kartonet, tager min saks og klipper lige før min skovlinje, så jeg får klippet den af. Sådan. Nu lægger jeg lige det lille stykke væk, og så starter jeg med det første. Det jeg egentlig skal nu, det er, at jeg skal bukke og folde, bukke og folde, bukke og folde. Det her, det er det, der skal sidde på forsiden. Så den må jeg godt folde opad. Det var min forside. Det her det er mit mellemrum, så den folder jeg også opad. Sådan. Nu kommer min side så. Og grund til at jeg folder opad, det er fordi, så er det mere fleksibelt. Nu kommer min side, så der skal jeg faktisk den anden vej. Fordi det her, jeg ved ikke om man kan se det her. Sådan. Det her. Det skal bukkes.
den der vej. Så jeg bukker ned, og jeg kører med mit falske ben her. Og nu er jeg jo så ved at lave sådan en, kan I se det? Der. Nu er jeg ved at lave et hængsel. Så den her skal den anden vej. Og jeg trykker ned. Man kan sagtens lægge den her. Så nu tager jeg hele det her over på den her side igen. Og kører ned. Næste, det er midten af mit hængsel, kører modsat. Så tager jeg lige og kører det næste op. Så retter jeg den ud igen. Helt ned med den. Så springer jeg over mit mellemrum og kører den næste op. Det er vigtigt, at alle skovlinjer bliver kørt. Så er jeg nået til det brede stykke. Så nu er jeg ved at lave en sidehængsel, så derfor kører jeg tilbage igen. Håber I kan følge med. Og nu kører jeg opad. Sådan. Og jeg åbner den helt, springer mit mellemrum over og kører den op en gang mere. Så er jeg nået til de brede stykker, så derfor så skal jeg lægge den denne vej. Og så kører den opad. Og åbner den helt, rykker mig, så jeg har mit mellemrum og kører den op igen. Så kører jeg den ind over, fordi nu er jeg nået til det brede stykke. Og den sidste her, den kører jeg opad. Sådan. Så når man nu sådan hjælper det lidt på vej, så har man faktisk lavet sådan en række her hængsler. Sådan der. Men der var jo kun 5. Så nu kommer det andet papir i spil. Og det der var slutningen, den brede. Så det her er et mellemrum. Og et mellemrum, så skulle vi den her vej. Og en side, så skulle vi tilbage. Og en side igen op. Og så åbner vi den helt. Så er det et mellemrum. Det var denne her vej. Så kommer der en side. Så er det tilbage. Og siden igen denne vej. Og åbne op. Og et mellemrum. Og det sidste kører vi op. For det er til bagsiden. Sådan. Nu er det så. Sådan at jeg gerne vil have mit bagepapirspil, fordi jeg bruger flydende lim, og det kan altså godt grise. Og jeg vil helst ikke grise ud på mit underlag. Så det jeg gør, det er at jeg starter igen med den store harmonika her. Så tager jeg noget lim. Jeg tror lige jeg tager en frisk lille lim, jeg kunne også bruge den store jeg havde fremme før. Den her. Jeg skal bare passe på, ikke at putte for meget på. Nå, nu vender vi den om, og nu har vi jo de her. Så det jeg egentlig gør, det er, at jeg tipper ned, og så på det ene brede stykke her, der putter jeg lige. Det gør så ikke lige, fordi den her er stoppet. Så vi tager lige min bedste ven. Det hedder en nål. Så. Nå. På den ene halvdel af hængslet, eller sidehængslet, der putter jeg lim. Og man må godt putte pænt med lim, men ikke for meget. Det jeg så gør nu ligger jeg den ovenpå her, og så tager jeg lige min bonefolder og glatter ud og glatter ud. Hvis jeg har for meget lim her, fordi jeg kører den her vej, så løber det ud i siden. Og det er derfor jeg ikke vil have det på mit underlag. Så lukker jeg lige op og tjekker, at det ikke løber ud her, fordi så skal jeg lige passe på, at jeg ikke får limet det her stykke ned, for det er jo mit mellemrumstykke. Jeg håber, I kan se det.
Så nu har jeg limet det ene hængsel. Nu er jeg så nået til det her. Så jeg skal have lim på denne her side. Så ligesom før, så putter jeg lim på. Fik jeg lige lidt meget. Og jeg lukker den ned ligesom før. Og jeg tager min bone folder og kører frem og tilbage. Og jeg lukker op og sikrer mig, at der ikke er lim ude. Og så kan jeg eventuelt også køre med min bone folder igen her. Det må jeg gerne. Så har jeg nu lavet to hængsler. Og sådan fortsætter man. Bagefter så skal jeg nok vise jer, hvordan I gør det mere sådan fleksibelt. Jeg kan også sige, at det er et papir, jeg har brugt, eller karton, jeg har brugt her. Det er bare plain cut. Almindelig, tykkelse. Det er ikke noget særligt. Men jeg fortsætter simpelthen med det her hele vejen hen. Limer der, hvor jeg har siderne. Og ikke bundstykket. Så kun på siderne. Hele vejen hen. Og så mangler en på denne her. Og lukke op. Det jeg så lige gør, det er, så tager jeg dem alle sammen og putter i den der retning. Og så kører jeg lige med min bone folder en gang. Så tager jeg dem alle sammen og putter i den modsatte retning. Sådan. Og så kører jeg igen. Sådan. Og så retter vi dem op. Så. Så har jeg nu lavet den ene halvdel af min ryg. Så tager vi den anden, og der gør vi egentlig lidt det samme. Om man gør det den ene vej eller den anden vej, det er helt underordnet. Vi skal have limet de to sidehængsler, som vi mangler. Så lim på. Og sørg for at få samlet det godt. Og få overskydende lim kørt ud. Og skulle det være kommet her på bagsiden, så er ingen alarm. Bare få sørget for, at de to sider ikke kommer til at hænge sammen, så I får limet dem der. Så mangler jeg et hængsel. Sådan. Og den får også lige en køretur. Og jeg lukker op igen. Så gør det samme som før. Først den ene vej. Begge mine hængsler. Så den anden vej. Anden vej. Så har jeg sådan en her. Det eneste jeg nu mangler, det er at få de her to lignende sammen. Så har jeg mit afstandsstykke. Så jeg beslutter, at jeg tror... den her skal være. Hvad vil jeg? Jeg vil have den her til at være nederst. Det har ikke den store betydning, hvis I får limet det godt. Men nu har jeg jo selvfølgelig lavet sådan, at den del, hvor jeg har flest sider på, den er nederst. Så sidder den i bedre spænd, end hvis det var øverst. Og nu har jeg valgt at bruge bogbinderlim. Det holder altså super, super godt. Så. Nu er den limet sammen. Så laver jeg igen den der. Dem alle sammen ned i en retning. Jeg kan også vende den om. Og lige køre en gang her på bagsiden. Så vender jeg dem. Så kører jeg alle sammen i modsatte retning. Sådan.
og så tager jeg dem op igen. Og nu kommer trikset i forhold til tykkelsen af albummet. Det er, og vi skal nok lave det en gang mere, fordi jeg laver det også til det andet album med det samme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det var det, jeg gerne ville have. Jeg har mine to til at holde min forside og bagside, og jeg har alle mine mellemrumstykker. Og nu tager jeg så noget at måle med, fordi når jeg nu bukker de her op, sådan, og jeg så måler, og sætter den herfra og hertil, så får jeg nu et rygstykke, der siger, at denne her ryg, den er, bum bum bum, har jeg lavet noget lidt skævt, det ser en lille smule skævt ud, nej det gør det ikke. Denne her, derfra og dertil, der er den faktisk 4¼. Og det vil så sige, at jeg ved egentlig, hvor bred min ryg skal være. Men jeg må også gerne trække lidt fra, fordi det man kan, det er, at man kan det her afstandsstykke, behøver du nødvendigvis ikke lige så meget plads, som du har her, medmindre du på forsiden, vil have en hel masse på, at der er noget på indersiden af dit album. Er der det, så skal du simpelthen sige, at din ryg skal have den her bredde. Men normalt til det her album, så har jeg en ryg, der er på 4, og her der er vi oppe på 4, skal jeg lige prøve, cirka 4¼ knap og nap. Men det er den her måde, hvor du ligesom kan sikre dig, at du får lavet den ryg, der passer til det antal sider, og så kan du jo selv justere, hvor mange sider du vil have. Og der tænker jeg måske lidt, at det andet album, jeg laver, der sætter jeg 5 sider i. Skulle jeg ikke gøre det? 6 måske. 6 sider. Så nu tager jeg det album, som hedder, det hedder 7¼ × 9. Temaet ved jeg ikke helt, og så hedder det 7¼ × 9. Sådan. Sidestørrelserne i det album, det ved jeg jo så, fordi at jeg har besluttet, hvor stort det skal være. Og det har jeg så besluttet, at det hedder 8½ × 6¼. Den sætter vi også på. Så er jeg besluttet, at jeg vil have seks sider. 7, det tror jeg bliver for. Jeg vil have 6. Jeg vil have 6 sider i den her. Sådan. Og indbinding ved jeg ikke helt, men jeg tænker godt. Jeg tror, at indbindingen det skal være ren CHIPBOARD, tror jeg sådan, man skriver. Ren chipboard. Og det er denne her, hvor jeg har chipboardet, og vi laver et rygstykke. Vi pakker det ikke ind. Det er nu besluttet, det gør jeg på det her. Så det vi skal have nu, det er, at nu skal vi jo lave hængslerne til det album, hvor der skulle være 6 sider. Jeg fjerner lige den her, det var min prøve, fordi den har andre mål. Nu ved vi jo fra før, at der kan være 5 på et af 4 ark, og jeg skal bruge 6. Så jeg kan lige så godt med det samme finde et stykke papir mere. Jeg finder min skærmaskine. Sådan. Jeg skal lige have den ned, så den ligger plant. Så varet, at
Jeg havde en højde på den her side, der hed 8,5 gange 6¼. Så 8,5 er min højde, det er her. Så jeg kan lave et hængsel, der hedder 8. Og så for dem, der synes, det er lidt svært. 8 og 7 leger vi. Og hvis jeg har 8,5, så skulle jeg gå 1/4 tilbage, det vil sige 8¼. Så jeg synes 8, det var forkert sagt. Her står der 8, og 8,5 er vores side der. Og jeg må gå 1/4 tilbage, så den lander på 8¼. Håber det hjælper lidt, at jeg har den der skabelon. Så 8, og 1/4 skærer jeg nu 2 stykker af. Og det behøver jeg faktisk ikke. Fordi 8¼, det passer faktisk med mit A4-papir, kan jeg se. Det kunne jeg helt huske. Knap og nap. Det er fint, jeg skal ikke skære noget. Endnu. Og vi kan jo bare klippe vores overskydende fra. Så tager jeg igen et scoreboard. Og det er samme princip som før. Et stykke karton på den lange led. Du har højden, som er 8¼. Lige tjekke her. 8¼ er der. Så det er fint. Jeg vender den. Så skulle vi starte med 1. Og vi skal have et mellemrum. Det er der, så det er på 1,5. Så skal vi have et sidehængsel af 3¼ plus 3¼. Det vil sige, at det er 2¼. Så har vi gået 3¼, og vi går igen 3¼. Det vil sige 1, 2, 3, og så lander vi på 3. Så tager vi 1/2, for vi er nu nået til et mellemrum. Og så skal vi have en side, det vil sige 1¼, og 5. Og et mellemrum, 5,5. Og en side, 6¼, og 7. Og et mellemrum, 7,5. 8¼, og 9. Og et mellemrum, 9,5. Og 10¼, og 11. Og 1/2. Og igen. 1, 2, 3, 4, 5. Og vi besluttede jo, at vi skulle have 6 sider. Så vi tager et nyt stykke karton. Og vi starter altid med et mellemrum før en side. Det vil sige, at vi tager 1/2. Og 3/4, så hedder det 1¼. Og igen 3/4, det hedder 2. Så slutter vi af med 1/2. Og det her, det var side 6. Så skal vi altid slutte af med en hel. Så det er op på 3,5. Sådan. Væk med scoreboardet. Vender det om.